Som mange af jer nok ved, så er det altså Black Friday i dag. Og i den anledning, så har jeg altså 15% rabat på alt mit merchandise inde på First Grade. Og hvis man er en af de første 100 til at bestille en ordre, så får man altså en limited gratis popsocket med. Så hvis man gerne vil have fingrene i sådan en her, så er det altså bare at gå ind og bestille noget merch inde på First Grade. Der er link hernede under. Her kommer videoen. Hej så alle sammen, velkommen til endnu en video. I dag er vi tilbage i svømmehallen, og det er vi altså fordi vi skal lave endnu en video herinde. Vi kan ikke rigtig springe udenfor, så vi er nødt til at trække indenfor. Jeg har to gæster med i dag, og de kommer lige her. Det er fucking godt! Vi har drengene med fra 10 og 10. 10 og 10. Velkommen til. Jo tak. Tak. Det er godt at have jer tilbage på kanalen. Det bliver mega grineren. Langt siden efterhånden. Ja, det er det. Vi er godt, vi kommer i gang i dag. I dag, der skal vi lave en udfordring, der hedder Alphabet Challenge. Vi lavede den for lang tid siden inde i Jumping Fun, men nu er det altså tid til at gøre det på vipperne. Det er blevet efterspurgt rigtig meget. Vi er mega klar. Jeg kan ikke engang sådan huske alle spring, der er fra A til Z. Nej, men det er ikke sikkert, der er det. Vi har i hvert fald 1, 3 og 5 meter, vi må benytte os af. Og så må vi se, hvad vi kan lave, hvor mange bogstaver vi kommer igennem. Fordi jeg tror ikke, vi kommer igennem alle sammen. Vi prøver vores bedste. Ja, så har vi måske en her om bagved, der lige kan hjælpe os med nogle spring, men nu ser vi. Vi skal i hvert fald i gang nu her. Det skal vi. Jeg er klar til at gå i gang med udfordringen. Det første bogstav er jo A. Hvad er der overhovedet med A? Jeg har i hvert fald Arabian. Åh ja, lad os prøve. Kan jeg bare starte? Ja. Det var ikke super godt det der, men vil du prøve? Jamen det bliver jeg nødt til. At jeg er blevet ansvarlig for flest fails i dag, sådan kald. Perfekt, Troels. Så er vi ude noget B. Backflip. Ja, backflip. Hvad er vi ellers? Jeg starter bare med Barani fra 3'eren. Så din tur. Så må vi være parat inden. Så er vi i gang. Nej, det er lang tid siden. Bare kør. Ja! Du lavede backflip. Det kunne være. Vi er nu nået til C. Jeg vil gerne køre. Jeg kører kastet. Første spring i dag på 5. Ja, jeg har lavet den en gang før, så ja. Må det ikke, jeg kan finde ud af det. Lad os se. Så er vi videre til D. Yes, så sætter jeg et double back, altså det bliver jeg nødt til. Vi skal ud og dobbeltroterende, det er D. Jeg skal lige sige, at jeg var ikke særlig stolt af den double back. Det er inde på træerne, og det er dødshop. Death dive. Vi er på E nu, ja, og der har jeg faktisk fundet ud af, der er ikke rigtig noget. Nej, okay. F. Så laver jeg bare en fuld. Det var ikke den kønneste, men den var der. G. Gainer. Jeg kører en anden form for gainer. Jeg kører gainer med hel skrue. Og en hel skrue på en gainer. Det så sindssygt ud. 10 ud af 10. Det gad jeg også godt. I vil på 5'eren? Ja, vi laver en gainer på 5'eren. Vi kunne ikke beslutte os for, hvem der skulle lave den, så vi laver den bare synkron. Ja. Og der er altså ikke meget plads heroppe. Nej, det er der ikke. Du skal ikke skamme dig. Så vil der så handstand. Handstand, der kan jeg have mange variationer. En hot step salto. Sådan. Ja, ja. Vi er på I nu, og det er noget indrødt. Ja, mange. Ja. J. Vi prøver J-step, men jeg har aldrig prøvet det før. Du sparker den ene vej, jeg skruer den anden vej. Jeg prøvede bare en anden. Ja, K. Der er ikke noget. Hvis jeg har et spring, jeg starter med K, så skriv det gerne, for jeg ved det. Skriv det i kommentaren. Så er det L. Jeg laver en loser. Ej, der er no way. Loser flip. Vi er nødt til M. Molberg. Det er den eneste, jeg lige kan komme på. Vi har noget nedfald. Nedfald, ja. Oh, oh. One and a half. Vi kan ikke lige finde på noget med P her i udspring. Så må vi springe over. Så er der Q. Der har vi en heromme, der 100% kan lave quad. Lad os gå over og lige spørge, om han er frisk på en. Vi er på Q, så det er noget quad. 4,5 forholds for 3'eren. Jeg tænkte, jeg kører den. Er du meget sjovt, kan du ikke? Han laver 4,5. Nej, han er syg. Han er styr på sagerne i hvert fald. Han smider noget fra 3 nu. Jonas han siger, han har kun lavet den 3 gange eller sådan noget, så nu skal vi se den. Nice, Jonas. Sådan. Det var alt for nemt. Alt for nemt. Det var så godt. Godt lavet, venner. Jo, tak. Tak. Ja. Jeg laver bare reverse hovedspring. Det er bare en halv målbær.
Rudy. Kan jeg det? Ja. Tro er min svaghed. S, der er vi ret meget enige om. Sideflip. Mere. Superman. Superman. Superman, ja. Er vi klar? Jeg landede jo lidt på ryggen, da jeg prøvede det sidste. Ja, og så bare virkelig hurtigt lave den mærkelige bevægelse. Og håbe på, at man kommer rundt. Og håbe på det bedste. Nu er det tid til trippel. Ah, ja, trippel selvfølgelig. Nej, glem det. Kom nu, Kubo. Okay, men min våddragt kunne jeg godt overveje det. Nu går jeg ud og henter våddragten, bare lige for at tage det meste af slaget. Fordi det hjælper altså på det. Jeg har desværre ikke fået min endnu, men det kan være, at jeg skulle købe en. Det giver bare lidt ekstra boost til at lære nogle nye ting, ja. Altså hvor der er god chance for, at man kan stå sig. Du er lige hoppet i våddragten. Ja, jeg er på vej i den. En god idé. Jeg tror ikke, jeg lander den på benene overhovedet, men for mig, det bare med at komme rundt i tre rotationer, så er jeg glad. Hvor er det sygt der. Men det er jo ingenting, når vi lige set en 4,5. Altså, så kommer jeg med en trippel, så ligner jeg en lille barn. Sådan. Var det 3? Jeg tror, det var 3. Så fik jeg lige kørt min trippel skrue, og nu forsøger Daniel trippel forlænder. 3 ud af 10. Fordi jeg er f***ing bange. Okay, ja! 10 ud af 10, trippel front. Trippel, hvor er det vildt. Altså, hvad sker der? Det kan jeg nu, åbenbart. Næsten. Nu er vi videre med der er Undertuck. Undertuck. Så rende ind med Undertuck. På B. Vertical twist, ja. W. Webster. X out. Er det bare et X i luften, eller hvad? Ja, det er sådan det. Okay, der var det så sygt ud. Y. Y. Yeet. Yeet. Den sidste video i trampolinparken, der kunne vi heller ikke finde på noget med Y. Så er det sidste bogstav. Z. Z, hvad fanden er det der? Psykopat med Z. Sindssygt spring. Jeg tror ikke, der er noget med Z. Nej, vi har sikkert misset her mange bogstaver. Hvis I kan finde tricks på de bogstaver, vi mangler, så skriv det gerne hernede under, fordi vi ved det ikke. Ja, det er svært, når man lige står her og springer, så kan man godt glemme det lidt. Vi har i hvert fald været igennem de fleste. Ja, vi har været igennem mange, og det har været mega griner. Så er vi kommet ud af svømmehallen. Jeg har lige fået sagt farvel til de andre. Vi har både lavet alfabetet på trampolin og på vippe. Så det er i hvert fald grineren. Hop gerne ind på 10 ud af 10, hvis I gerne vil se flere videoer. Og selvfølgelig Jonas på Instagram. Der er link lige hernede under. Smid et like på videoen. Kan vi ramme 1500 likes? Og alle sammen, sidst men ikke mindst, Black Friday Popsockets. Gratis 100 stykker til de første, der køber. Rabatkoden er TIDS15. TDZ15. Så får man altså 15% rabat på alt mit merch ind på firstgrade.dk. Og hvis I gerne vil op på skærmen, lige smid en kommentar lige her. Så skal I selvfølgelig bare abonnere og trykke på klokken, så der er mulighed for det. Ellers så takker vi bare herfra, så tusind tak for at se med. Vi ses en anden gang i YouTube. Hej hej.